Velkommen til Danmarks podcast for private investorer, Ophelia Invest Talks. Mit navn det er Sara Ophelia Møs, og jeg driver Ophelia Invest med mit committed team. Vores mission det er at skabe rum for læring, og vores vision det er, at alle danskere ved, at investeringer er på bordet, hvis vi altså vil det. Strukturen er, at vi udkommer 3 gange ugentligt her i de sidste uger af september 2022, for så at ophøre med at udkomme overhovedet, men alle tidligere episoder bliver liggende. Jeg har lyst til at sige for evigt, men det ved man jo ikke. Det kan jeg nok ikke love. Vores hovedsponsorer i hele 2022 har været Nasdaq, den danske børs, der ligger inde midt i København. Og dagens tema det er nordiske aktier, og det er det sammen med Sylvester Andersen, som er aktieansvarlig i Danmark hos netop Nasdaq. Og hej til dig, Sylvester. Hej, Sara. Hej. Nu er det jo ikke så længe siden, du var med sidst, hvor vi snakkede om noget helt andet, men til dem, der ikke har hørt den episode, vil du så ikke lige sætte et par ord på dig selv, din baggrund og hvad du laver til daglig? Jo, det kan du tro, og tak fordi jeg må være med igen. Mit navn er som sagt Sylvester Frank Andersen, og jeg er aktieansvarlig herinde på det, vi kalder Nasdaq i dag, det gamle Københavns Fondsbørs. Så jeg har ansvaret for forhandlen med aktier og med derivater og med certifikater, som en del private investorer så har kastet sig over de senere år. Og det var så en hel masse forskellige typer værdipapirer, du lige nævnte der, ikke? Ja, det er korrekt. Og hvis du ikke ved, der er det, sidder og lytter med, hvad derivater er, eller måske endda certifikater, så skal du ikke være ked af det. Det er bare aktier, vi skal snakke om i dag. Vi skal jo snakke lidt om det her med Norden og aktier. Kan du ikke lige starte med lige at fortælle os, hvilke lande er egentlig de nordiske lande, når man sådan snakker i investeringsøje med? Jo, det kan du tro. Altså i en Nasdaq-sammenhæng, vi ejer og driver børserne i København og i Helsinki og i Stockholm og på Island og så i de 3 baltiske lande. Og derudover har vi så optaget de norske aktier til handel. Det vil sige, at man kan handle norske aktier og også de her derivater hos Nasdaq. Så vi tilbyder handel med stort set alle aktier i Norden. Men de baltiske lande er vel ikke de nordiske lande, vel? Nej, det kommer nok lidt an på, hvordan man ligesom ser på det. Altså vores kernemarked er sådan set ud fra et københavnerperspektiv, er jo nok København, og det er Stockholm, og det er Helsinki. Ja. Okay. Ikke at Island ikke er velkommen, men jeg ved faktisk ikke, og det kunne måske være meget godt spændende at høre. Nu skal vi snakke lidt om hvilke sektorer og aktier og så videre, der sådan har klaret sig godt i de forskellige markeder. Og jeg synes, at vi skal prøve at tage Island med, hvis du kan sige noget som helst om dem, fordi jeg tænker, at mange af os, jeg tror slet ikke, jeg var klar over, at Island havde nogle aktier, hvilket var super. Jeg har lyst til at sige narrow-minded, hvad det hedder, snæversynet af mig. Men det er måske bare ikke noget, som vi hører så meget om. Så du har nok helt sikkert ret i, at altså fra et dansk investorperspektiv, så er det måske ikke lige de islandske aktier, vi snakker mest om. Men måske kan vi snakke en lille smule om, hvis der er noget at snakke om. Men kan du lige prøve at fortælle os, hvilke selskaber sådan har markeret sig positivt fra de respektive lande? Vi kunne måske starte med Sverige. Jeg vil faktisk sige, hvis vi starter med at flytte det sådan op i et helikopterperspektiv på de forskellige aktiemarkeder og ligesom sammenligner dem og så bryder ned derfra, der tror jeg faktisk, at mange vil være overrasket. Jeg ved ikke, om de vil være overrasket. De fleste ved nok, at de nordiske markeder faktisk har performet rigtig, rigtig godt, også i en global kontekst. Ja. Og jeg har selv for nylig delt en statistik, noget research, som vores egen økonomiafdeling har produceret, der faktisk viser, at de sidste over 60 år, der har Finland og Sverige og Danmark ligger faktisk nummer 1, 2 og 3 på verdensplan i forhold til gennemsnitlige årlige afkast. Og det betyder sådan helt konkret, at siden 1966 og så frem til slutningen af august i år, det vil sige inklusiv de her betydelige fald, som vi har set på markederne, hvor C25 for eksempel er faldet med 20% siden november sidste år. Så det vil sige inklusiv det her recessions- eller præ-recessionsbillede, som vi har set, jamen der har finske aktier generelt
gennemsnitligt årligt siden 1966 er steget 8,6% per år. Sverige er steget det samme, 8,6% per år. Danmark er steget med 8,1% per år. Og det er faktisk de tre markeder, der ligger nummer 1, 2 og 3. Norge har også klaret sig okay, men sådan til sammenligning ligger USA. Der er mange danske private investorer, som også ejer danske aktier. De har også klaret sig okay. Det ligger på 6,2% i gennemsnitlig årlig afkast. Det er 25% dårligere, kan man sige. Ja, det er rigtigt. Og UK ligger på 6%, Frankrig på 5,9%, Tyskland på 5,1%, og så har vi sydeuropæiske lande, der ligger lidt dårligere, ned omkring 3-4% årlig afkast. Og det fortæller jo rigtig mange historier omkring de her nordiske markeder og hvor stærkt de ligesom har performet over tid, over utrolig lang tid. Og det, jeg tror, man skal passe meget på med at forklare de her lidt dystre udsigter, der er nu, og som vi også allerede har set. Og det gør ondt. Det gør ondt på professionelle investorer, det gør ondt på private investorer. Og der er ikke ret meget, der ligesom indikerer, at tingene de sådan lyser op i en nær fremtid. Det er bare meget, meget vigtigt ligesom at se tingene i et langt perspektiv, og der kan man bare konstatere, at der er de nordiske aktier herunder de danske i en absolut verdensklasse. Og det er der selvfølgelig en masse gode forklaringer på, og den bedste forklaring, det er jo, at de her tre markeder, der er bare nogle aktier, som nogle selskaber, nogle bagvedliggende selskaber, som har klaret sig virkelig, virkelig godt. Mange selskaber, som er markedsledende inden for deres forskellige nicheområder, og det har selvfølgelig trukket tingene i en rigtig positiv retning. Og nu spurgte du sådan helt konkret til selskaber. Ja, men jeg tror faktisk lige inden, jeg har lige nogle opfølgende spørgsmål til alt det, du lige sagde. Ja. Så, så for det første, nu er jeg jo uddannet i statistik blandt andet på mit lange sociologstudie. Yes. Og ved at tal er jo taknemmelige, eller man kan se dem på mange måder. Så jeg får lyst til at sige, hvad sker der, hvis man går 65 år tilbage? Har man valgt 60, fordi at så ser det... Altså, hvis vi nu gik 70 år tilbage, ville det så være det samme billede? Jeg er med på, at man skal vælge et eller andet tidspunkt at starte fra. Det er man jo nødt til. Men ville billedet være anderledes med 61 år, eller 65, eller 70 år? Nej, altså det afspejler faktisk, at vores økonomiafdelinger, nu har vi har så også været så heldige at have adgang til nogle eksterne databaser. Ja. Fra Verdensbanken og Credit Suisse og Bloomberg og IMF. Okay. Og der, hvor vi egentlig kunne få det bedste datagrundlag, det var tilbage til 1966. Så det okay. Det er bare lidt pudsigt valg, nemlig. Det er et rigtig godt spørgsmål. Okay, så det var i hvert fald det ene. Så sidder jeg bare og tænker, at der er jo alt muligt grund til at være stolt af de nordiske selskaber. Så nu siger du, at det er nogen, der er markedsledende, og så tror jeg, at jeg stoppede dig, inden du så var på vej til at dykke lidt ned i, hvilke selskaber, der så har markeret så positivt, ikke? Fra de forskellige lande. Ja, men lige præcis. Altså, og der har vi jo... Hvis vi starter ud i vores egen andedam i Danmark, altså et selskab som Novo Nordisk har jo været en kioskbasker, havde jeg nær sagt, i rigtig, rigtig, rigtig mange år. Mm. Og det er faktisk også, og det er der måske mange, der ikke lige er klar over, men det er faktisk omkring 20% af aktieomsætningen i København. Så sådan cirka hver femte handel, lidt forenklet, er faktisk i Novo Nordisk. Okay. Novo Nordisk har bare været en ekstremt populær aktie, og Novo Nordisk har performet helt utroligt godt. Især selvfølgelig på deres insulinforretning, men også i stigende grad af alle mulige andre områder. Ja. Og ikke mindst på fedme nu her. Og den har bare været populær. Den har altid været populær blandt danske investorer, og den er blevet mere og mere populær blandt udenlandske investorer. Der er måske en del, der ser det sådan som en så sikker en havn, som aktier nu kan være i øjeblikket. Så der er sådan nogle selskaber som Novo og Vestas og Ørsted og Danske Bank og
og så videre, som Mærsk selvfølgelig også, for at nævne en anden klassiker, DSV, som jo har haft en fantastisk kursridt igen, når du ser lidt tilbage. Det er klart, hvis du spørger investorer, der gik i DSV for et år siden, så så er de ikke imponeret. Nej, så er de ikke imponeret, men hvis man sådan går længere tilbage, ikke, så har de her selskaber, de har bare vist noget modstandskraft og noget konkurrencedygtighed på den store scene, og virkelig slået over deres vægtklasse, som det vist hedder i en boksning-terminologi. Ja. Så der kan man sige, at vi har været privilegeret og sådan lynhurtigt på Sverige. Jamen altså, der er det jo selskaber, som de fleste, i hvert fald som virksomheder, folk kan forholde sig til, altså Volvo og H&M og Ericsson og så videre. Og så er det faktisk også Investor AB, som er noteret. De lever af at købe sig ind i andre virksomheder. De ejer faktisk en temmelig stor del af Nasdaq, sjovt nok. Det er Wallenberg-familien, som står bag Investor. Så det er også en meget populær aktie. Og i Finland er det så sådan noget som Nokia. Er der måske nogen, der vil blive lidt overrasket? Det er faktisk stadigvæk en meget, meget omsat aktie, og Nordea også i Finland. Og Norge, hvis vi slutter af der, jamen, så er det Norwegian og Kahoot. Den her educational tech firma, som de fleste måske kender enten fra skolegang eller fra julefrokost. Yes, dem med de små konkurrencer, ja. Lige præcis. Så det er sådan nogle af de selskaber, som er meget... Og Sylvester, kan du nævne en enkelt islandsk eller to? Jamen, der er jo der er nogle af de store banker deroppe, som er noteret. De var jo kæmpe store før finanskrisen. Ja. Og er måske lidt mindre store nu. Men det er jo sådan nogle financials, og der er noget construction. Og de, altså Island har jo været på vej til sådan et kæmpe bounce back, siden de egentlig blev afskåret fra markederne, sådan i kølvandet på finanskrisen. Så de er kommet flot tilbage. Og kan du lige sætte et på til, jeg tror jeg har set noget dokumentar eller et eller andet om, hvad det var, der skete med bankerne op på Island efter finanskrisen. Kan du lige prøve at sige et par ord om til dem, der ikke lige har set altså, noget af det? Altså Island havde jo flere år med en helt ekstrem vækst, og hvor man også investerede en masse penge, man måske ikke lige havde. Der blev optaget en masse lån i udenlandske valuta, også af private. Der blev bygget helt vildt, helt vanvittigt, og så ramte markedet, og der var lån, der skulle indfries og så videre, og så gik det galt. Altså Island var jo på randen af konkurs, gik konkurs, kan man sige, igen lidt forenklet. Og det er klart, når du så har levet af bankvirksomheder, der er måske nogle lån, der ikke kan inddrives, og du har selv optaget en masse lån, som du kan inddrives, så er der rigtig mange banker, der også går konkurs og bliver så overtaget af den islandske regering. I princippet ligesom i Danmark med nogle enkelte banker, hvor finansiel stabilitet gik ind. Og der var faktisk en lang, lang periode, hvor islandske banker for eksempel ikke kunne blive medlemmer af børser i udlandet og så videre. Så islandske investorer var egentlig de facto afskåret fra at kunne agere på andre markeder. Det er rimelig hardcore. Ja, det var rimelig hardcore. Altså finanskrisen var hård. Den var utrolig hård i Danmark, men den ramte altså endnu hårdere i Island. Ja, kan du nu sidde og tænke sådan, at Island så måske var meget sat i banksektoren. Jeg ved, at Danmark er vi ret stærke på medicinalsektoren eller farmasektoren. Hvad med Sverige og Finland og Norge? Hvad er de sådan kendt for? Ja, Norge har jo sådan traditionelt været meget energifokuseret. Og det er klart, jamen, det er deres olie og så videre, ikke?
Jo, lige præcis, fordi forståelsen i Norge, når man ligesom taler energi, har jo været lidt en anden, fordi der har været utrolig stor fokus på olie og gas, og nu ved jeg ikke, om jeg fik nævnt Equinor, Statoil. Ja, og det er nemlig også, det er stadigvæk en af de allermest omsatte norske aktier, ja. Tror jeg, blandt private investorer, er det tredje største aktiv. Okay. Og nu er Equinor er jo så også i en grøn omstillingsfase, men når vi sådan taler energi i en dansk kontekst, for eksempel, og det har jo så også, nu nævnte jeg Ørsted og Vestas i Danmark, som måske har været endnu tidligere ude i forhold til den her grønne omstilling. Ja, nu må du ikke tage glæderne på forskud her. Eller forskud på glæderne. Det kommer vi til lige om lidt. Kan du lige sætte, har du noget svær i Finland? Hvad er de sådan kendt for? Jamen altså, Finland har jo sådan været meget telekom, altså hvor Nokia jo, nu snakkede vi Novo Nordisk, at det er 20%+ af den danske omsætning. Ja. Nokia var jo tidligere 40%+ af det finske marked, og blev sådan lidt i populære termer i aktieverdenen, der blev det finske eliteindeks blev kaldt Nokia-indekset, fordi, ja. Fordi Nokia fyldte så meget. Og så det har sådan meget været telekom. Ja. Og så Sverige? Ja, men Sverige er jo sådan lidt en blandet landhandel, hvor der sådan har været noget industrials, altså for eksempel med Volvo her og og noget mere retail omkring H&M, men også telekom i Ericsson for eksempel. Ja, okay. Og også mere og mere tech, for eksempel Evolution, som laver software, og også medicinal. Altså jeg vil sige, det er sådan rimelig alsidigt, der er AstraZeneca okay. for eksempel, og der er også SAS er jo også noteret i Sverige. Så det er sådan lidt en blandet landhandel, ligesom C25 er. Ja, okay. Nå, lad os hoppe lidt videre. Mit næste spørgsmål var egentlig, hvilke aktier fra de forskellige lande har danske investorer en forkærlighed for? Men jeg tænker, det må næsten være alle dem, du har nævnt, ikke? Jo, det vil jeg sige. Altså, der har været en lang periode, hvor danskere netop har kastet sig over de her, altså sådan noget Vestas og Ørsted. Og, altså så de danske aktier? Og Novo, ja. Danske investorer har generelt det, vi kalder en home bias. Ja. Og har i høj grad, det er vi selvfølgelig glade for her på Nasdaq i København. Danske investorer har generelt haft en forkærlighed for danske aktier. Der er lidt en tendens til, at det bliver mindre og mindre udtalt, hvilket sådan helt objektivt set også er en god idé. Altså et generelt råd til retail investorer, det tror jeg efterhånden de fleste er bekendt med. Det er det her med at få diversificeret. Så lad være med at have alt for få aktier, lad være med at have for mange aktier i samme sektor, i samme land og så videre. Men hvis vi vidste så, at når vi så kigger til resten af Norden, os danskere, er det så de aktier, vi køber, som du har nævnt, når vi engang imellem køber noget andet end danske? Ja, det vil jeg sige. Jeg vil så sige, hvis vi har de nordiske briller på, så har især i Sverige, vores brødre deroppe, altså nu har vi jo haft et helt utroligt ridt på vores vækstmarked, First North. First North har faktisk haft 520 noteringer de sidste 7 år. Altså så dem, det er der ikke ved, vækst, hvad det er. Det er den her vækstbørs for mindre selskaber, for startups og scale-ups, der ligesom går på børsen for at hente kapital til at kunne udbygge deres produktionsapparat, til at kunne ekspandere til andre markeder, til at kunne ansætte en masse dygtige mennesker, som ligesom kan hjælpe selskabet til at tage det næste skridt. Og vækstbørs aktier og selskaber, de har det jo med at have sådan lidt anden risk-reward, som vi kalder det. Altså der er større risiko i de her selskaber. Ofte har selskaberne jo ikke nogen
Enten har de ingen produkter på markedet, eller så har de nogle få produkter eller få forretningsområder, der er kommercialiseret. Så jeg har mega mange andre spørgsmål til det med Norden, så vi skal videre. Jamen, jeg tror, pointen er, at især i Sverige, der har der været en stor risikoappetit. Så der er faktisk flere og flere investorer, der ligesom kaster sig over de her mindre selskaber. Og det er så de svenske investorer? Det er de svenske investorer. Risikoappetitten har været lidt mindre herhjemme indtil videre. De aktier, som bliver handlet mest, altså køber danskerne andre svenske aktier, end de aktier, svenskerne selv køber? Nu siger du, at svenskerne har en lidt større risikoappetit og køber mange af de her First North-aktier, altså de små nye aktier. Der er jo også flere minibørser i Sverige, end der er i Danmark. Ja, der har de lidt flere børser også til det. Men når vi så køber, altså når en dansker køber en svensk aktie, er det så den samme svenske aktie, som en svensker selv vil købe, eller vælger vi noget helt andet, end svenskerne handler? Ej, jeg vil sige, i høj grad er danskerne gået efter de her store blockbuster-navn. Okay, og det er også dem, svenskerne køber, ikke? Ja, lige præcis. Og så nu snakker vi risikoappetit før. Der var også rigtig, rigtig mange danskere, der har været ind omkring Fingerprints. Det kan jeg godt huske. Ja, det var tilbage i 17-18, ikke? Jo, på lige præcis. Ja, det var bare en lille til dem, der lytter med. Det var bare en lille aktie, der fik enormt meget hype, og så var der en masse, der handlede den, og nogen tjente, og mange tabte. Så har vi sagt det kort, ikke? Ja, så har vi sagt det kort. Ja. Hvilke danske selskaber synes resten af verden er spændende? Nu nævnte du lige, at Novo Nordisk er sådan blevet noget, som resten af verden også handler. Er det kun Novo Nordisk og måske Mærsk, eller er Danmark generelt interessant for udlandet? Ja, Danmark er generelt rigtig, rigtig interessant for udlandet. Altså, nu bare for at se tingene i perspektiv. Vi har cirka 7,5 milliarder danske kroner, der bliver handlet i danske aktier hver dag. For 10 år siden var det omkring 2 milliarder. Så det vil sige, at der har været en kæmpe udvikling på det danske marked. Masser af penge, der er kommet ind i danske selskaber. En del af det er selvfølgelig flere danske investorer, men en kæmpe del er øget udlandsk interesse for danske selskaber. Og det er simpelthen, fordi især de her C25-selskaber. Udlandet har, tror jeg, fået øjnene op for, at rigtig mange af de her selskaber gør det rigtig godt på deres nicheområder. Og man skal huske på, at selvom det er danske selskaber, så faktisk 19 af de 25 selskaber i C25, de har over 85% af deres samlede omsætning, der kommer fra revenue, altså indtjening fra andre lande end Danmark. Så mange af de her selskaber er egentlig langt mindre sensitive i forhold til udsving i dansk økonomi, simpelthen fordi, at de har så mange jern i ilden rundt omkring globalt set. Og det er noget af det, som udlandet virkelig har set, udover at de bare er ekstremt veldrevne virksomheder. Så når økonomiprofessor Michael Møller inden fra CBS Copenhagen Business School her i København, han siger, at hvis vi bare har 10 af de største danske selskaber, så har vi også en global spredning, så er det faktisk ikke løgn, hvis de laver 85% af deres samlede omsætning i udlandet. Ja, altså Michael Møller er en meget, meget klog mand, og jeg kan også ret polemisk. Jeg kan sagtens tilslutte mig det argument, fordi du har en god spredning. Altså selskaberne er i forskellige sektorer, og de har indtjening fra mange forskellige steder i verden. Der er sikkert mange investorer, der stadigvæk sådan med fordel kan kigge på også at inddrage udenlandske aktier i deres portefølje, men du har bare en god spredning, det er helt korrekt. Det er glad for at høre. Det har jeg også underholdt om til foredrag de sidste 5 år, så det var ikke noget mig, hvis det ikke var sandt. Jeg tænkte, at han har ret godt styr på det som regel. Og han er jo også enig med de andre professorer, typisk der er derinde i hvert fald. Og Asger Aamund, han sagde det samme. Så langt, så godt. Jeg kom lige til at tænke på, vi har jo inde i Aktieklubben Danmark, vores gruppe på Facebook, der er der ofte nogen, der siger sådan, at det er meget bedre bare at købe det globale indeks end det danske indeks. Og jeg ved jo, at mange af os danskere, vi har den her home bias, så vi har mest lyst til at købe danske aktier. Og så har jeg tit sagt, at så køb det danske indeks, det er der ikke noget i vejen for. Når du nu fortæller her i starten, at de danske aktier faktisk i gennemsnit har givet, hvad var det, 8,1% over de sidste 60 år årligt,
Husk, og dig, der lytter med, det er et gennemsnit. Der er år, hvor det er gået massivt ned, kun ned, og så er der andre år, hvor det er gået meget mere op. Så lyder det jo som om, at det ikke er dumt bare at købe det danske indeks frem for det globale indeks. Ja, og altså, det er en utrolig god pointe, og nu vil jeg sige, nu, jeg så selv en overskrift forleden dag, hvor der stod C25 er verdens dårligste indeks lige i øjeblikket. Og det danske indeks har jo også performet halvsløjt i en periode. Men altså der er en periode om, på hvad? Et år eller et halvt år? Fordi hvis man kigger 5-6 år tilbage, så tror jeg, at vi ligger ret fint. Jamen, vi ligger, og det er jo det. Altså, det du er nødt til at tage de her langsigtede briller på, ikke? Og jeg er helt enig med dig, Sara. Altså, når du ser over tid, så er det bare Finland og Sverige, der ligger et mulighår foran Danmark globalt set. Ja. Det er bare selskaber, der har performet godt. Findes der et nordisk indeks, som man kan købe for at få eksponering mod det finske og svenske også? Ja, vi har faktisk der findes et, ja, præcis. Der findes et indeks, der hedder VINX. VINX, ikke VIX-indekset, men VINX-indekset. Det må du stave for os. Hvor VINX, hvor du så får eksponering mod de 50 største nordiske virksomheder. Der er forskellige ETF'er og investeringsforeninger, som er bundet op på det indeks, og andre nordiske indeks. Spændende. Og ligger det indeks også at klare sig godt, eller er der nogle norske og islandske aktier potentielt med, som så har trukket det nedad? Nej, det er kun vores egne. Det er Helsinki og København og Stockholm. Okay, så de tre gode. Ja. Jeg elsker, at du siger, det er kun vores egne. Det er kun vores. Og det klarer sig godt. Nå, alle sider, det kan da være, at vi skal have fingre i det. Kan du sige lidt om, hvad der kendetegner de selskaber, der klarer sig godt? Og så skal jeg måske også lige sige, du får lige tillægsspørgsmål, om der er et overlap mellem de populære aktier og selskabernes grad af grøn omstilling. Fordi vi vil rigtig gerne have det med grøn omstilling med, og vi har kun 3 minutter tilbage, Sylvester. Ja, selvfølgelig. Altså nu vil jeg sige, grøn omstilling har jo sådan været nummer et driver de sidste 2-3 år. Og nogle af de allermest omsatte finansielle instrumenter, det har jo været for eksempel BlackRock's clean energy og clean tech og green tech og electrical vehicle ETF'er, og det indikerer meget godt, hvor investorerne ligesom har været på vej hen. Det er det, de gerne vil have, uanset om det så er, fordi de gerne vil bringe verden i en bedre retning eller for at minimere deres risiko. Jeg tror, de fleste investorer lige nu er klar over, at man er nødt til at tænke over, hvad det er for en retning, de selskaber, man investerer i, de ligesom tager, også i forhold til ens portefølje. Og der kan vi kan konstatere selvfølgelig, at der har været et setback for en del af de her grønne virksomheder, som også var steget helt eksplosivt. Ja, det tog skridt frem og et tilbage, ikke? Det er lidt det, og nu nævnte vi jo Ørsted og Vestas før, som er rimelig gode eksponenter for det. Men ellers kan man jo sige, at de har været på en rigtig god, også i kurskontekst, en rigtig god rejse over tid. Og en af grundene til det, og en af grundene til, at de er blevet så populære, både blandt danske og nu også især blandt udenlandske investorer, jamen det er jo netop den her omstilling i forhold til offshore fra Ørsteds side, for eksempel, som appellerer til en del investorer, som ligesom kigger ind i fremtiden. Okay, jeg slog lige Ørsteds grafkurve op, og jeg tænker, hvis man bare kigger på de sidste par år, så bliver man nok lidt lang og mæbet, ikke? Men faktisk, så hvis man kigger tilbage på, hvad skal vi sige, april 2019, der lå den på omkring 500 kroner, og så er der så været 3 år nu, og nu ligger den så på 661 kroner. Det er jo stadigvæk en stigning på sådan 150 kroner, nu kan jeg ikke lige regne det ud i procenter, men fra 500 op til 650, ikke? Jo. På de her 3 år, så det er vel en
du ved, en meget pæn stigning, også i forhold til, hvor meget den steg i årene inden. Så hvis man lige ser bort fra hele det her covid-hop op og et efterfølgende hop ned, så ligger den faktisk på sådan en meget fin linealkurve, hvis man tager tilbage fra 2017 og så frem til i dag. Der kan man faktisk lægge sådan en ret fin lineal, som er opadgående, hvis man altså bare lige tager de her speedbumps væk, ikke? Ja, men det hjælper jo ikke dem, der har købt det for nylig. Hvilke danske selskaber er sådan kendetegnende ved at have haft en positiv grøn omstilling, hvis vi ser bort fra de mest oplagte, som netop Vestas og Ørsted? Er der nogle altså selskaber fra andre sektorer, som også har gjort det rigtig godt og bliver belønnet for det af investorerne i ind- og udland? Nu er det måske et andet selskab. Altså, der er jo Tesla, og det, ja. Det er klart, igen, hvis du har de kortsigtede briller på, jamen, så er det jo også lidt et bumpy ride, der har været der. Men hvis du sådan går 4 år tilbage, så er du stadigvæk en rigtig, rigtig, rigtig tilfreds investor. Ja, det var ikke super dansk. Ja, det er jo ikke et omstillingsselskab i den forstand, fordi de er jo født grønne, kan man sige, fordi ja, det er elektriske biler. Jeg var også mere ude efter sådan et eller andet, som måske DSV eller Mærsk, altså nogle af dem, som ikke er oplagte kandidater, men som alligevel gør det exceptionelt. Jamen, det gør de jo, og jeg vil sige, Mærsk gør jo også helt ekstremt meget i de her år på sustainability-fronten. Og det bliver også rewarded. Altså de internationale, især institutionelle investorer, de er også godt klar over, at shippingbranchen, de selskaber, der ligesom bevæger sig i den her grønne retning, jamen det er formentlig også en nødvendighed fremadrettet, hvis man vil have en ikke bare en bæredygtig drift, men også være bæredygtig som investeringsobjekt, og der er et selskab som Mærsk jo på forkant i deres sektor. Spændende, rigtig fedt og rigtig fin afslutning, fordi at Mærsk har faktisk, de ligger jo også utrolig højt nu i forhold til, hvordan de ellers har ligget de sidste over 20 år, selvom man tager det her speedbump med, som kom sådan lidt på bagkanten af covid. Det var det, vi nåede. Hvad synes du er det vigtigste, lytteren skal tage med sig fra den her episode om Nordens aktier? Jamen, jeg tænker, at det allervigtigste, det er, at man det er svært at have is i maven og ro i maven som investor lige i de her tider. Man skal helt klart være på dupperne. Man skal helt klart ikke underkende de her dystre perspektiver, der ligger. Men det er også vigtigt at have denne her historiske kontekst med og se det langsigtede perspektiv. Og så skal man selvfølgelig huske, og jeg gentager det, ligesom alle andre har gentaget, både i dine podcasts og alle mulige andre steder, husk at sørge for at være diversificeret, om det så er diversificering i danske aktier i forskellige sektorer, eller det er forskellige aktive klasser, eller det er aktier fra forskellige geografier. Husk at have god spredning i risikoen. Tak. Tak, fordi du ville være med, Sylvester. Og jeg slog lige det danske indeks op, og hvis vi kigger 5 år tilbage, så er det faktisk steget 24% over de sidste 5 år. Ikke årligt, men altså i alt. Så selvom det ser dystert ud lige nu, og måske kommer til at se endnu mere dystert ud det næste år, så, ja, så er det altså ikke så skidt. Du har lyttet til Ophelia Invest Talks. Det var tredje sidste episode. Den her episode, ligesom resten af årets episoder, har været sponsoreret af Nasdaq. Og så er der bare tilbage at sige tusind tak, fordi du lyttede med.